Hej og velkommen til. Endnu en gang har vi været i udvikling ved Læsetryk. Vi er i gang med at få lavet en masse afskærmningsmuligheder. Der er blandt andet den her model i 5 mm akryl. Den kan man nemt selv højdejustere, så du har op til 20 cm faktisk i bunden, kan den nå op på. 5 mm akryl tilbydes også som lofthængt model, hvor vi leverer med to huller oppe i toppen. En anden model, vi står klar med, er en S-model, der tilbydes i to forskellige størrelser. Her er det en tynd plast, som er monteret ned i sådan et S-snit, som bordmodel. Perfekt til skrivebord eller kontorer, eller hvor man lige vil have en let afskærmning. Så har vi vores SmartX, 10 mm SmartX, hvor man trykker på begge sider som skillevægge. Helt perfekt i venterum ved frisøren, når vores restauranter åbner igen. Og du vælger selvfølgelig selv, hvilket print du vil have på. Rigtig smart til f.eks. menukort, eller hvad man ellers kunne tænke sig. Den findes i tre forskellige størrelser. 2 meters modellen er lige sat herover, fordi den er også genial som skillevægge til kontorer. Hvis du sidder i et åbent kontormiljø, så sidder vi typisk over for hinanden, så der er den rigtig god til at afskærme. Og i samme medie laver vi også sådan en bordmodel. Den tilbydes både til bag din skærm eller til siden på din skærm. Alt i alt perfekte muligheder for afskærmning ved Læsetryk.dk, og du klikker ind her og bestiller.